Hej, mit navn er Niklas. Jeg er salgselev hos Jens Byskov i Ringkøbing. I forbindelse med min afsluttende opgave til fagprøve har jeg valgt at tale om madspild. Hvordan det kan formindskes, og samtidig fortælle jer, hvor stort et problemet er i Danmark. Faktisk er det sådan, at vi danskere er nogle af de værste til at smide mad ud. I Danmark smider vi hvert år over 700.000 ton mad ud, som kunne have endt på spisebordet. Bare alene i husholdningen smider vi 260.000 tons mad ud. I servicesektoren er det et årligt madspild på 227.000 ton, og heraf 163.000 ton fra detailhandel. Vi smider alt for meget ud, men vi har en løsning. Med denne vakuummaskine fra UBH giver I dig nu muligheden for at gemme din mad i op til 3 gange så lang tid som normalt. Det er en virkelig billig måde at gøre det på, og i øjeblikket har vi et særtilbud på 5,99, hvor du ydermere får en bog med fantastisk madlavning til vakuumering. Så har du redskaberne til at formindske dit madspild, samt lave fantastisk mad. Jeg har talt med en af de førende dagligvarebutikker i Ringkøbing, nemlig Sur Rosen, og de har det her at sige. Hvad kan I gøre for at begrænse madspild? I vores delikatesse, der samler vi ind på dagen eller dagen før, forarbejder varerne, og så har vi et godt udvalg til kunder, der kan komme ind og købe noget forarbejdet mad, som har til let frokost eller nem aftensmad. Hvor meget smider I ud? Udover det, så har vi en køler, som vi bruger til at samle maden sammen i, og sælger det til en billig penge. Red maden kalder vi den, og der har vi bare i år alene reduceret mængden med 20% i forhold til sidste år, hvad vi har kasseret. Ser I nogen idé i at vakuumpakke jeres kød? Nej, vi må ikke give den længere tid, og salgsmæssigt så ser det ikke pænt ud, at der ligger koteletter, der er klemt sammen, eller tæerne, der er klemt sammen i en bakke. Så der vil kunden gerne have lov til at se på varen, at den er frisk udskåret. Det kan vi bedst gøre ved at lade være med at vakuumere den. Hvor lang tid vil kød kunne holde sig frisk ved vakuumering? Den vil kunne holde sig frisk op til 7 dage, men igen, vi giver den kun 3 dage, fordi vi har nogle visse krav, vi skal overholde indenfor. Jeg er sikker på, at vi sammen kan hjælpe hinanden til at formindske dette. Kom ind i butikken, og jeg vil guide jer og forhåbentlig hjælpe jer med denne udfordring. Jeg glæder mig til at dele denne viden med jer i butikken Jens Byskov, Bellingvej 45, 6950 Ringkøbing. Vi ses.